Her har vi så... lille en der. Hvad? Lige før jeg har lyst til at købe sådan en lille bilhjul der. Der har vi lille Patter Patsvis crosser der. Hvad skal du? Ikke engang crosser. Okay, let's go. Der er et vildt dyr. Lad os se, om vi så gerne køre. Woppen. Hvad laver du? Jamen nu er der sådan en masse ringe. Jeg ved sgu ikke hvorfor. Jamen vi har bare lige lavet the ring. Ja, jeg får set syrene, de slås. Så er der slag. Nå. Kommer Patter Patsvin. Ups, daisy. Sådan. Hvad koster sådan en bil derinde? Hvad? Hvad koster sådan en bil derinde? Jeg ved ikke. 6-7.000 eller noget. Fandme ikke sjovt, det er okay.